Hej så alle sammen, og velkommen til en ny video på denne kanal. Inden vi lige går i gang, så vil jeg gerne sige tusind tak for 8 visninger på min, ikke på min seneste, men min nummer 2 Let's Play video herfra. Jeg er så taknemmelig for det her. Og undskyld, lad lidt baggrundsstøj, men det bruger de der grise der, baby. Og i dag sidder jeg ikke bare spiller selv. Ligesom sidst har jeg Vilas med, sig hej. Og han sidder nemlig også op til her, sådan som jeg sidder op til her. Ja, så den overtøj, han lige er dårlig, man hører på min dag. Ja, lige præcis. Jeg har hørt 2 gange, så vil man kunne lide min video. Ja, lige præcis. Hvis man gerne vil høre mig fail på mit intro, så er jeg lige over på Villas kanal. Ja. Nå, jeg tænker lige, at jeg lige smutte ned af mine. Nu skal jeg lige vise jer, hvad jeg lavede siden sidst. Siden sidst har jeg været nede og forminet noget obsidian, så jeg kunne lave den her kniv. Den er både stone og obsidian. Og jeg har fået obsidian på min hammer, og bone på min hammer. Eller på min hammer. Og jeg har fået bone på min økse / skovl / sværd. Og så har jeg fået bone og obsidian på min pickaxe. Og jeg har også lavet en slime string siden sidst, og slime boot siden sidst. Og det er fordi jeg har fundet sådan en slimeø. Ikke så langt væk herfra, det er lige ved siden af sådan en landsby herinde. Der er der en slimeø lige der. Der er der en slimeø. Jeg vil lige lave med hammer, hvis ikke ved, hvad det laver med, så bliver det ud af, Cobblestone. Ej, min hammer den lavede cobblestone og bone og obsidian. Men fordi den er lavet ud af Hold kæft, jeg snakker, tak. Ikke noget. Min hammer, den er rigtig god. Det er fordi, jeg putter sten på min hammer. Det er fordi, at så kan jeg reparere den med sten. Det kan jeg også med min økse her. Og med min pickaxe her. Det er faktisk en økse, skov, / hove, / svær, / alt muligt. Se, man kan godt høre det, jeg er lidt forvirrende, når vi sidder op til at 2 på en gang. Vi kommer til at snakke i munden på hinanden. Vi kommer til at snakke i munden på hinanden hele tiden. Jeg prøver ligesom at snakke lidt over Vilas, fordi han skal... Det er som om han snakker mere, end jeg gør. Nej. Ja, jeg har jo lige noget af mine nu. Hvad er du gang med at lave? Så, ja, jeg har også lavet noget siden sidst. Jeg har også fået... Undskyld, der var lige ned og komme på min mor, der bliver afbrudt. Nå, hvor kom vi fra? Det er forfærdeligt, hver gang jeg optager, så skal der altid komme nogle afbrydelser. Det er som om min familie jo ikke vil have, jeg optager. Ja, så har jeg det også nogle gange. Det er sådan noget irriterende. Eller også sådan lidt andet med... Ja, det er sådan helt vildt irriterende, faktisk. Så hvis der er nogle godt, der skal lave børn og sætte de her videoer. Jeg kunne sige, hvis jeg spørger for en video til det, så kan I så ikke med gang ud med. Har vi ikke stay. Hvad fuck har jeg lavet, mand? Ej, jeg er en abe, mand. Er du ikke, mand? Pickaxe eller noget? Jeg er lige ved med min pickaxe. Ej, jeg er en abe. Jeg kunne høre lidt op, så kunne man godt høre det, var bedre det. Jeg tænkte bare, det var en pickaxe, du lige sætte der skuffet. Ej, jeg er simpelthen noget af en abe, ja. Hun er ikke den eneste abe her på den her optagelse. Det er du også. Ja, okay. Hvad skal I lige hedde? Og forbruget med Minecraft? Nej, jeg kalder dem bare præcis det samme, som alle mine andre videoer hedder. Okay, der er også noget blog og sådan noget. Ja, men har du set, hvad de hedder? Jeg har set, hvad de hedder. Godt.
Jeg er simpelthen træt af, at hun til at ringe mig med en pickaxe. Jamen, det er også træt. Altså, især hvis man gør med en diamant, eller der er 28 mega unbreaking. Og vi der synes lige, vi skal have svømning i morgen. Skal vi have svømning? Ja. Nå, jeg ikke skal have svømning. Jeg skal jo faktisk ikke. Gud, ja for fanden. Der var noget et eller andet, jeg glemte. Jeg tænkte også, hvor fanden I skulle i helvede over i skole i dag. Ja, det kunne jeg godt forstå, tænke. Jeg tænkte, det var fordi du håndede derhjemme, eller noget. Nej, det var da være, at jeg skider vel, eller andet, jeg kunne spørge dig. Det var også være, at jeg havde af. Hvad fuck? Ja, det var også være, at jeg hjemme ved om det skidehul. Det var også godt at være. Nej, det var lige fordi, jeg har fået en helvedes masse stream. Penge? Ja, stream. Hvad fuck? Nå, ingen tid for at penge. Hvis du prøver at lave videoer af bloggen inden for Bryggevad, så prøv bare at kalde det. Jeg tror fucking mange det viste. Du skal ikke afsløre dine tricks. Nej, det kommer til at afsløre faktisk. Men... Se, vi snakker ikke så meget på vores video, men vi snakker mere med hinanden, end vi snakker på vores video. Ja, det gør man bare. Det er ikke stedet for. Det er så lidt mærkeligt, at så opsag, fordi at på den ene side, man vil også gerne have ting, som er noget spændende. Men på den ene side, synes man også, de der pile, der er dernede, de voldtager mig totalt. Det sagde man også i går. Hvornår i helvede gjorde det? Jeg voldtog dig ikke godt nok. Vi lader... Jeg har ikke lyst til at vide, hvad du tænker om det. Nej, det skal vi ikke snakke om. Det er så lidt... Bare ikke fordi det gør det, men det er lidt klart. Så gør en kedelig rolle. Hvor måske det. De her, de er bare fuld af alt mulige pile, mand. Og de har også fjernet min fakkel, og hvad sker der her? Og nu snakker Brooks. Tror du så lige før? Det jeg sagde, hvad sker der her? Det er sådan, der gør man ikke en telefon, så kan man på alle mulige lyde til lyde meget. Det kan man virkelig. Altså, man kan bare på et eller andet. Man kan mange sjove ting mod det. Ej, hvorfor er det egentlig også, at man kommer til Veinmine? Jeg havde det der Veinmine, når man man kommer bare lidt til at lige pludselig fjerner man bare for den blok, man egentlig skulle have minet. Og så miner man et helt område. Ja, det er sjovt lidt sort. Vilas. Vi optager. Altså, I skal være meget glade for, at I kan høre, hvad I siger. I nogle gange kunne det godt komme lidt racistisk kommentar. Racistisk. Jeg tænker mig, hvad jeg snakker her. Du er ligesom god til at snakke, som jeg er. Jeg tror, det er lidt mærkeligt, at vi retter os til den her snak. Vi snakker lige ret sikkert. Lige præcis. Vi retter altid hinanden af. Altså, det er nærmest ligesom, luk røven, når jeg snakker. Vi lader slukke røven, når jeg snakker, tak. Og det er helt ufatteligt, hvor meget afbrydelse jeg får fra dig af. Hvis jeg virker sådan halvtræt, så er det fordi, jeg er halvtræt. Jeg er virkelig træt. Hvis Vilas han virker magolisk, så er det fordi, han er det. Hvad fanden jeg skulle op med alle de her ting her? Så det slet. Men laver du en optagelse eller hvad? Slet. Er en mogul, ja. Jeg sagde, jeg var en mogul, okay? Jeg kan lige mærke, at jeg lige bliver nødt til at pause optagelsen i kort stykke tid, så kan vi være tilbage. Og jeg er tilbage, tror jeg. Jo, jeg er tilbage. Der var lige en afbrydelse, fordi jeg ikke gad at vågne op fra min seng, så bliver jeg lige nødt til at lukke det hele ned og starte det igen,
Ej, jeg skal nok stoppe. Vi lader få lige lyde mig en god for en tiger. Ej, du skal holde nu, selvom du ikke har sagt noget. Prøv lige lyde som en god for en tiger. Ej, du skal stoppe nu. Allerede bare ved at du trækker vejret, lyder du som en mongol. Og har jeg vist egentlig, siden sidst er jeg faktisk gået i gang med at lave nok til, at jeg kan faktisk lave smeltery. Så jeg er næsten klar til, at jeg kan lave smeltery. Jeg mangler ikke så meget, så kan jeg lave smeltery. Se, den står lige i gang med at lave helt vildt meget af det. Nu tænker jeg nok, at jeg har snydt det ind. Det har jeg ikke. Hvorfor skulle jeg snyde det ind? Hvem gider overhovedet snyde noget ind? Altså jeg slår kun det her til, fordi at så kan jeg hoppe frem og tilbage ved mine waypoints. Og jeg har lige fundet ud af, at jeg har lige fundet ud af, luk røven, når jeg snakker, Vilas, tak. Jeg har lige fundet ud af, at jeg har kommet til at snakke. Jeg kommer til at snakke, eller jeg kommer til at slette en af mine waypoints ind til en landsby. Så det er simpelthen trist. Det er bare trist. Ja. Jeg skal lige have en tur med min vand. Og hvis jeg skider at lukke røven, mens jeg sidder og snakker, så vil det være super rart. Jeg forstår det også godt lidt Vilas, fordi du skal altså også have lov til at lave din video. Ja, men det var lidt. Dengang vi optog en gang, altså, der var ikke en på gang. Det var faktisk nemmere, fordi der var ikke, altså, ja, det kunne vi jo også gøre, men nu har du allerede startet din optagelse. Ja, jeg er nok ikke til at køre lidt. Nå, ja, så det er det. Jeg synes, det er rimelig kedeligt. Men det er jo sjovt, når jeg er helt, altså, jeg er ikke noget til væk på sådan en optagelse. Altså, jeg hylder, når jeg sidder og optager. Imens jeg mener, fordi du er med, og så sidder vi bare og snakker om et eller andet mongolisk. Mongolisk. Hedder det mongolisk, eller hedder det mongol? Nej, jeg hopper lige ned i mine tur. I kan se, at vores lærer har sat os til. Hvordan har jeres skoledag været i dag? Nu kommer nok til at se den her video i morgen. Så I skal bare tænke på, hvordan var jeres skoledag på i mandags? Det er den her video, det er ud. Og så skriv den i kommentaren om, hvordan jeres skoledag, arbejdsdag, jeg er ligeglad. Hvordan jeres dag har været. Om den har været god, dårlig eller normal. For jeg vil i hvert fald sige, at min dag den er altid normal. Hvis der er noget ekstraordinært, så havde jeg nok sagt. Udover vi lader slutter til Minecraft. Ej, den glemte det der. Hvad? Der er sikkert nogen der optager, fordi den ikke har blevet nede ved skridtet, så den er lidt computerskærm, og så optager. Ej, det er godt nok røven. Jeg skal sidde og optage din klap, ja. Ja, jeg tror måske, at min mor kommer til at se videoen igennem. Ja, det håber jeg. Det gør fordi de er sat til at se en video. Det er det, fordi det er mine 2 seneste videoer. Ja. Du er med på begge 2. Jeg må undskylde, fordi Villersen snakker. Jeg kan ikke få ham til at lukke om.
Jeg kan ikke være klar til at hive mig selv pik. Nej, Vilas. Jeg må lige så selv sige noget. Ikke noget. Det skal vi ikke lige sige igen. Nej, okay, jeg håber, at vi kan sige et eller andet, der savner. Jeg skal sige, det er noget med et P-ord. Og så bagefter, så kom der et M-ord. Ja, så kom der et K-ord. Ja. Og så L-ord. Skal du have pik? Nej, jeg sagde pik af. Altså, hvis du hører min optagelse igennem, så vil det i hvert fald lyde, som om du sagde, at du skulle til at lave en pik. Nej, det håber jeg ikke, fordi jeg godt ikke skal se. Hvorfor jeg ved jeg ikke, hvor fanden siger jeg pik, når han sagde bare pik af. Og det var fordi vores samtale ikke gik lige ud sådan, den sagde bare lige og så kunne man næsten ikke høre dig. 3 sekunder, så kom du tilbage. Så lød det som om du sagde, at du skulle lave en pik. Jeg har fået noget lapis. Jeg har fået noget blå pis. Ja, jeg har fået noget lapis. Det skal lige lade mig pisse i fred. Det ville være meget dejligt. Men det kan man jo ikke bruge det på. Okay. Jeg vil også gerne vide, hvordan har I det her i de her rigtig stramme coronatider? Ja, det er kroneskov, og det frylle, og hvad siger jeg, når man har lavet. Og det er så mange veje, vi har gjort op med corona, vi har sagt, at vi er ligeglade. Nej, det har jeg aldrig sagt, Vilas. Jeg er ikke ligeglad med corona, men jeg synes heller ikke, det er noget værd at gå op i. Nej, jeg synes ikke, det er det. Altså, jeg ved jo godt, det er, og jeg ved også godt, vi skal passe på. Det er ikke sådan noget, jeg tænker, jeg er bange for at få corona hver dag. Nej, men det er ikke kun det, for at bare få corona. Så går det jo på selv ind, altså ikke sådan, at det ikke der kan det dø, at jeg så gider ikke, at det er ikke alvorligt syg. Det kan jo ikke rigtig blive det. Du ved godt, gamle mennesker kan godt dø af det. Eller, ikke gamle mennesker, ældre mennesker kan dø af det. Lige noget af, man må ikke sige gamle mennesker på YouTube. Men man siger, at det er ældre mennesker, lige på. Vi sidder begge to op til os, siger du gamle mennesker, de må godt dø. Nej, jeg siger det altså bare, at det kan dø i forvejen, så det kan være lige meget. Det er virkelig også pænt sagt. Okay, hvis der er nogen, der ved, hvor Vilas går i skole henne, altså jeg ved godt, hvor han vil gå i skole henne. Men hvis I ved det, så har I tilladelse til at komme hen, og så lige jeg komme ind med flad. Det skal du. Og det er det, du selv, man kan sige, det er når der er noget på mandag, ikke? Ja, det var det der klask. Altså, jeg tror nok, det er ham, der kommer til at give klask til allermest. Du ved nok, hvem der kommer til klask til allermest. Nævner ikke navn, fordi vi gider ikke til at nævne navn ind i vores video. Nej, det er sådan, at den kommer til. Det skal man aldrig. Jeg har ikke sat sindssygt meget. Jeg ved ikke, om langt den her video, det er det egentlig bliver. Og det siger, jeg står ikke det der, ej, jeg ikke har pakket navn. Altså, de balance. Nej, det kan jeg jo sikkert ikke. Nogen der egentlig glæder sig, altså nogen der herude på YouTube glæder jer til den nye opdatering på Minecraft kommer. Jeg kan mærke, jeg glæder mig faktisk lidt til den nye opdatering kommer. Ja, jeg håber det kommer med Minecraft.
Ja, det ville være så fucking fedt, hvis det kom. Ja, det ville virkelig være fedt. Det lyder som om, vi lader sig, at du sidder med mad i kæften. Nej, jeg skal ikke bare på det. Jamen, det lyder som om, du sad med et eller andet i munden, sådan bum. Det lyder sådan. Nej, jeg sidder ikke med den der i munden, det gør jeg. Det har slet ikke sagt det der. Nej, det er jo ikke, fordi jeg sidder noget på den. Nej, jeg ved det. Nej, jeg kommer til at smadre det hele. Hvad er du kommet til at smadre? Du kan bare sætte det væk mig. Jeg ved, at tage ned på kobold, og så er det bare udlagt som siger det. Det var krat i luft. Det var bare kunne tage væk mig ud af en eller blok, der var slet ikke. Jeg var lidt tryg på det, så skal jeg reparere det i det. Nej, okay, lav bare sådan. Vi kan godt høre, Vilas, han skal bare, der må nu kunne bare ikke gå fetis. Lad mig nu bare være, jeg vil ikke give. Jeg vil give. Lad mig bare til at ske. Nå, nu smider der lidt. Det er helt vildt utroligt, så mange ting, jeg kan få bare hvad jeg mener, bare lidt. Ja, det har jeg også. Jeg har bare været... Ja, det er noget menis, altså. Jeg skal også virkelig snart lave mig en svær stensværdighed på længe. Men jeg har den her økslat, skovleslæs, sværslæs... Nå, den her. Det er multiværktøj. Ja, det er faktisk meget godt. Nej. Det eneste, der har det sådan lidt hammer og penge. Jeg ved ikke, jeg kan bare lidt om... Igen, det lægger lige ud igen, så det lyder som om du sagde pik. Du havde en pik. Ja. I det ord, der sagde mange mærke ting, kan jeg godt. Hvis jeg lige synes, I stopper optagelsen nu, uden jeg har sagt farvel, så er det fordi, jeg er simpelthen træt. Ja. Det er kæmpe skidt, jeg har. Hvad for en er god? Det er den der vanilje, jeg ved ikke, hvad det hedder, det er sådan noget fucking godt, noget man kan lave. Nu skal du ud og koge og alle sagtens, hvis du blander det sammen, så kan du lave det der, den der over. Hvis du laver de der sider på en hammer, de der larmeflæk til det, så bruger du 5.000 durability. Det er fandme godt. Jeg har obsidian og bones. Ja, jeg skal bare lige se, hvad det er det bedste. Det er bare fordi, at man kan fucking bruge ham. Jeg var lige helt med det bedste af det. Jeg tror ikke, det der... Jeg ved godt, det meste af mine videoer, det er faktisk bare mine. Og det er fordi, jeg skulle lide. Jeg gjorde det igen. Jeg vil hurtigt slå nogle komplimenter på. Det kan jo bare ikke. Ved du, jeg tror bare ikke høre med det der. Jeg har allerede 3 komplimenter på 2 blok. Fuck, det er fedt at have snakket til de der. Jeg må lige godt lidt på det, før jeg har sagt det. Du har faktisk svaret det hele ting. Ja, jeg skal i bad nu, så jeg kan ikke optage mere, kan jeg mærke. Men jeg vil stoppe lige. Jeg kan lave en afslutning. Så jeg tænker, jeg vil optage videre. Jeg vil stoppe optagelsen nu, og så kan vi ses næste gang på endnu en optagelse.
Det bliver episode 4 inden for min Minecraft singleplayer verden. Så jeg håber I nyder denne video, og vi ses. Hej.